så er vi ellers trådt i karakter som ægte danske sommernydere, fordi det her, det er den danske sommer, når den er bedst. Det er regn, det er gråvejr, det blæser, og børnene bader bare som om intet er hen. Kasper Højstrup, godmorgen og velkommen til dig. Godmorgen. Du er administrerende direktør i det der Eurotoys, og det er dig, der har været med til at udvælge en hel række af de her forskellige pools. Vi skal have en guide til dem og finde ud af, hvad det er, man skal kigge efter, når man vælger dem. Og det skulle være bassiner, man kan købe i de fleste førende forretninger over hele landet. Det er rigtigt. Lad os starte med i afdelingen for de mindste børn. Nu har vi jo børn i alle aldre i dag. Det er de her små pools, som egentlig går fra 0 til 3 år faktisk i princippet, ikke? Hvad er det, for man skal lægge mærke til eller gå efter, når man skal vælge en pool til børn i den alder? Altså, det man gerne vil, når man har børn på 0 til 3 år, eksempelvis et barn på 6 måneder, som skal have lov at nyde solen også, ja, og vandet, det er jo, at man vil gerne have en pool, som ikke er for stor, sådan så man har mulighed for at holde fast i barnet eller gribe, hvis der er noget. De traditionelle pools, de har også blot en tynd plastikbund, hvor babypoolsene, de kan pustes op, så barnet rent faktisk har noget at sidde på. Ja. Og det betyder også, at hvis man trækker sit knæ hen af bunden, så river man det ikke på underlaget, men man har rent faktisk en god bund til det. Så en af de ting, der var en pool her for den kategori, og er det også det, vi har her bag mig? Det har vi. Det er også til babyer. Der er selvfølgelig noget med, hvor meget vand der kan komme i, sådan at hvis en baby falder om på siden, så har man ikke stadigvæk hovedet under osv. Ja. Denne model har jo så tag og er lavet som et legehus, hvilket gør den sjov for barnet, men den har også en funktionel, at den skygger lidt for solen i forhold til de små. Så de ikke smelter helt? Ja. Lad os prøve at bevæge os lidt herhen af, fordi udover den enkelte, der er bag ved mig her, som faktisk også er til de mindste, så bevæger vi os jo over i pools fra sådan 3 år og op. Og hvad er det så, man skal lægge mærke til? Altså, den her, kan egentlig både gå til de 3-årige og dem, der er lidt større. Den er lavet som en rammepool i stedet for at være pustet op. Ja. Det betyder, at den er mere stabil. Ja. Hvor en almindelig pool, hvis du trykker på kanten, så kan vandet løbe ud over. Det gør det ikke i sådan en pool som den her. Nej. Det kan også være nemmere at have fat i barnet og lave noget med barnet, hvis man sidder uden for poolen, når væggen ikke er tykkere end hvad der svarer til stålrøret her. Og det er i princippet bare plastik, så der skal heller ikke pustes og så videre. Der er jo også noget tidsperspektiv. Ja, det er rigtig dejligt. For nogle af os, når pumpen går i stykker, hvilket den gjorde i weekenden for mig, så tager det alligevel tid at få de der 3 ringe pustet op med mundkraft. Det kan godt lade sig gøre, men det tager tid. Ja. Det er en mere traditionel version af den samme pool, af den samme aldersgruppe. Der begynder at ske noget med underholdning på nogle af de her pools, vi ser bag ved os, også med giraffen her. Ja, hvad er det, der er godt til det her er jo en traditionel pool, som den altid har eksisteret, kan man sige. Og dem sælges der i virkeligheden ikke så mange af mere. Nu er udvalget blevet stort, og som alle andre produkter, specielt online, så er det ekstremt, hvad man kan købe. Og derfor så er det jo mere nogle sjove alternativer, som passer til ens barn eller ens... Den her har selvfølgelig et tema fra en Disney-film, og det kan jo være sjovt for barnet, men den her er faktisk endnu sjovere. Den har en effekt, som er, at man kan sætte en vandslange til den, og så spotter der simpelthen forstøvet vand ud af halen på den, og det vil sige, at man sidder faktisk i en regnsky. Sådan. Så bliver man virkelig kølet ned. Det er en sjov gimmick. Det er ret varme efter en varm eftermiddag. Ja. Så nede for halen der står der altså en lille sprøjt. Det er blevet lidt mere populært med den her slags inden for den sidste stykke tid, ikke? Det er klart, at lejeværdien vil man gerne have øget lidt. Selvfølgelig er der masser af leje i at lege i vand i det hele taget. Men i det øjeblik, at man har en pool, som kan lidt andet sprøjte med vand eller noget andet, så øger lejeværdien for børnene. Og det er jo altså også legeværdi, vi har gang i herover. Den er faktisk også den der mellemste klasse, men den er jo ikke særlig høj. Altså, det er ikke særlig dyb, hedder det. Nej. Men der er så gengæld bare rutsjebaner og en palme, der har lagt sig her under presset, for det gør bare her til morgen. Den har ikke fået vand nok åbenbart. Nej, præcis. Jamen klart, mange af de pools, som har aktivitetscenter i sig, altså enten, den her kan rent faktisk også sprøjte med vand. Her kan man også tilslutte en vandslange. De er ikke så dybe, og der er også nemmere mulighed for at falde og glide og rutsche ned af en rutsjebane. Ja. Og så er det en anden slags pool. Det er ikke til at svømme i, det er mere til at lege i og have sine aktiviteter i, på samme måde som den her over med lidt højere rutsjebane. Ja, hvor jeg også kan se, at der faktisk er gang i halen. Der kan jeg se, at der kommer noget, der er også præcis, der er også en dyse på den. Ja. Den her er der faktisk dyser i hele vejen rundt, så der er 20 vandpistoler, der skyder ind mod midten, når barnet bader her. Og det er som om det med vandpistoler, det er sjovt, du nævner det, ikke? Ikke alene bliver vi regnet på herude, men vi bliver altså også beskudt fra alle steder. Vi skal lige tale om den sidste slags pool, vi har gang i her, som er den største jo. Ja. Som er sådan en, hvor der jo rent faktisk kan være voksne mennesker i, og er det 4.000 liter, der er i den her? Den model, vi har her, den er på 4.000 liter, men de fås op til 54.000 liter. Ja.
Og det er noget med 9 gange 3 meter og 31 i højden. Og det er jo så det, vi kalder en familiepool. Og unger, skal vi lige høre en gang her. Altså, det ser ud som om, det er meget sjovt. Hvordan er det, og hvad er den her pool? Det er meget sjovt og koldt. Er det ikke lidt koldt? Jo, det er iskoldt. Iskoldt. Ja. Jeg er på krampe, tror jeg. Er det en pool, I godt gad have noget i den størrelse, som om I ikke er så meget i de små? Ja. Ja. Vi skal op i størrelse med den her? Ja. Ja. Sådan. Børnene, de er begejstrede i det her vejr, og det må man sige, det alene det er ret imponerende. Vi går lige herop, Kasper, op ved bordet, fordi så har vi lidt udstyr her til sidst. Når vi kommer op i størrelsen på de her pools, så kræver det også, at man holder vandet rent på en anden måde. Og hvad anbefaler man der? Ja, altså der er jo forskellige kemiprodukter, man kan bruge til at holde vandet rent. Ja. Nu ser du, når man kommer op i den størrelse. Det, der faktisk er vigtigt, som der ikke er mange, der tænker over, det er selv de små pools, vi lige har set. Ja. Der bliver vandet jo hurtigt forurenet. Og det gør det, fordi de er små også, ja. Men også fordi vandet hurtigt kan blive varmet op i en lille pool. Ja. Så rent faktisk er det lige så vigtigt at have kemi i den lille pool, som det er i den store. Men kemi lyder farligt. Kemi lyder farligt, men det er det ikke, der er kemi i svømmehallen, og der er også klor i, og det er sådan set samme princip, der er her. Så man køber nogle forskellige produkter, der kan komme til? Ja, der findes produkter uden klor, som stadigvæk slår alger og så videre ihjel. Ja. Og det er det, som vi anbefaler, man bruger til de små pools, hvor man har en sprayflaske og skal have relativt lidt kemi i, men kan holde det væk, sådan at det stadigvæk er sundt for et barn at lege i. Og det holder 14 dage, og modsat klor og anden kemi, så kan man egentlig komme det her i, lige snart man opdager, at poolen er sur, og barnet kan lege med det samme. Sådan. Det er en stor forskel fra traditionel klorkemi. Og det er noget af det, som jeg også tror er rigtig godt nyt for mange børnefamilier. Vi ved jo godt, at det skal helst gå stærkt, når det endelig er. Præcis. Der er altså anden inspiration, man kan gå ind og søge, nemlig i forhold til pumper, og hvordan man ellers renser de her. Det må man næsten sætte sig ind i. Men tusind tak, fordi du kom her i regnvejr og gav os et guide til, hvad vi skal. Fordi senere på ugen bliver det altså sommervejr igen.